Nubbelej, sutternes vogter. Der findes et monster ude i den magiske skov, men et sødt og kærligt monster, som hedder Nubbelej. Nubbelej er ikke ret stor, men han er glad, kærlig og en rigtig spasmager. Men Nubbelej havde også en meget vigtig opgave. Når forår, sommer og efterår kom, passede han på børnenes sutter. For når december var slut, tog julemanden og hans hjælpenisser på ferie. Nogle gange kunne Nubbelej ikke lade være med at smage på deres sutter. Sut med honning. Sødt og klistret, sagde han. Og sut med ketchup. Fjollet og sjovt, grinede Nubbelej. Men Nubbelej måtte ikke smage på sutterne, for det var børnenes gamle sutter. Og julemanden skulle jo have dem til jul. Heldigvis havde Nubbelej sin helt egen sut. En magisk honningsut, der lyste blidt og smagte sødt. For at børnene vidste, at Nubbelej passede godt på deres sutter, sendte han magiske breve fra puffehuset. Brevet blev foldet som et papirsfly og svævede stille afsted gennem natten hen til børnene. Da papirsflyet landede hos børnene, vidste de, at Nubbelej passede godt på deres sutter. Da december nærmede sig, vidste Nubbelej, at det var tid. Sutterne skulle sendes videre til julemanden. Med den lysende kiste fuld af sutter stod han klar i sneen. Snart ville julemandens hjælpere tage dem med videre, helt op til julemandens verden. Nubbelej smilede og vinkede. Sutternes rejse var begyndt. Højt over puffehuset flyver julemandens små hjælpere gennem vinterhimlen. Nubbelej løber i sneen og vinker, mens sutterne flyver afsted til julemandens værksted. Højt oppe ved julemandens værksted landede kisten med sutter med glimmer. Julemanden smilede. Nu kunne han se børnenes juleønsker og begynde at lave gaverne. Da brevene endelig nåede frem til julemandens værksted, blev der helt stille et øjeblik. Julemanden åbnede dem langsomt, et for et, og smilede stort. For inde i brevene var der både børnenes juleønsker og en vigtig besked fra Nubbelej. Jeg har passet godt på børnenes sutter. Da Nubbelej havde afleveret alle sutterne til julemanden, kunne han endelig holde juleferie. I puffehuset tændte han pejsen, pyntede op og spiste sin yndlingsmad. Honningpuffepandekager med honning-skovbærskum. Og sammen med alle sine venner fejrede han den hyggeligste jul i hele skoven. Nu var alt klaret. Sutterne var afleveret til julemanden, og børnene sov trygt i deres senge. Nubbelej lagde sig ned i puffehuset og puttede sig i sin bløde dyne. Hans magiske honningsut lyste stille i mørket. Ude på himlen fløj julemandens kane forbi månen, og Nubbelej smilede søvnigt og tænkte, nu kan julen godt komme.